Jamen, jeg tror bare, jeg starter nu med mit foredrag her, som jeg har kaldt det for dannelse i teori og praksis. Og det dannelse er sådan et lidt mærkeligt ord, det kan betyde så mange ting. Og undertiden er så om det menneskelige tilsynekomst. Og egentlig kommer det måske mest til at handle i virkeligheden om nogle af de ting, som Niels Vigård også snakkede om, altså selvrealisering, identitetsdannelse, hvordan vi bliver os selv. Sådan er det blevet. Det vidste jeg ikke fra starten, da jeg lavede titlen, men efterhånden, som jeg sad og udarbejdede det her indlæg her, så er det kommet til at handle om det. Og man kan sige, min egen indgangsvinkel til det her med, at jeg egentlig er blevet interesseret i Martinus, det udsprang af, at jeg jo havde nogle erfaringer, eller jeg havde en helt bestemt erfaring, og så også nogle andre i kølvandet på den, af sådan en spirituel karakter. Og for mig var det sådan meget pludselig opvågen. Det var ikke noget med, at jeg læste nogle bøger og gradvist blev interesseret i noget, men det var simpelthen fra den ene dag til den anden, så ændrede jeg min opfattelse af vores eksistens, kan man sige, hvor jeg fra den ene dag opfattede os selv som dødelige væsener, i rendyrket materialistisk forstand, og den næste dag, så havde jeg lige pludselig fået en eller anden opfattelse af, at vi er udødelige alle sammen. Og jeg havde ikke noget verdensbillede at knytte den her udødelighedsoplevelse op på, og så blev det så til, at jeg i løbet af nogle år, som var sådan en søgeproces, hvor jeg prøvede at finde noget, som kunne forklare min egen oplevelse, så fandt jeg så Martinus, og begyndte så at studere det. Det var så lidt over 20 år siden. Og så har jeg haft sådan en proces med at studere værket, og prøve at se, hvordan passer det med først og fremmest min egen personlige oplevelse, men også den viden, jeg i øvrigt har om, hvordan universet er indrettet, og min videnskabelige forståelse af tingene osv. Og så blev det jo så til, at jeg også er blevet formidler til at undervise på Martinus Center, hvor det så handler om andre, som er interesseret i det her verdensbillede. Hvad kan de bruge det til, og hvordan kan man forklare omfanget og indholdet af det og så videre. Og så det, der er sket de sidste par år, det er egentlig, at jeg så meget har vendt mit blik ud mod verden. Og det var meget inspireret af mange af de samtaler, jeg har haft med Jens Christian, hvor det blev interessant for mig også, altså både sådan i formidlingsøje med, men egentlig også sådan mere almindeligt menneskeligt, at prøve at forstå Martinus i en sammenhæng. Så jeg egentlig startede med, at Martinus betød noget for mig personligt, fordi han kunne kaste lys over nogle meget personlige erfaringer, jeg havde. Og så endte op med at have en interesse for at se på Martinus som en del af en strøm i vores kultur, som peger et eller andet sted hen endnu, som vi måske kan have nogle formodninger om, hvor det er. Men ret beset, så er vi jo i en forsknings- og udforskningsproces med at finde ud af, hvor er det egentlig, vi er på vej hen. Og vi kan selvfølgelig blive understøttet blandt andet af Martinus og andre, som har gjort sig nogle forestillinger om fremtiden. Men for de fleste af os, så indrømmer vi over for os selv, at vi ved det ikke med absolut sikkerhed. Vi kan have nogle formodninger og anelser osv., og vi kan have nogle teoribygninger omkring det. Men vi er en slags udforskningsproces, som blandt andet også handler om, hvem er vi, og hvor er det, vi er på vej hen? Hvem er det, vi er bestemt til at blive i fremtiden? Og det er så egentlig hele den her proces med, altså hvem er det egentlig, vi som mennesker er bestemt til at være, som jeg så prøver at forholde mig til, både teoretisk og også kigge på sammenhængen mellem teori og praksis. Hvor meget betyder praksis for dannelsesprocessen? Hvor meget betyder teori og undervisning for dannelsesprocessen? Men altså, det er altså dannelsesprocessen først og fremmest som identitetsdannelse, man kan også sige selverkendelse, selvrealisering, og det er sådan nogle begreber, som jeg synes er centrale for det, som jeg gerne vil sige. Og jeg vil gerne starte med sådan et spirituelt udgangspunkt, nemlig et citat fra Bibelen, hvor det i stedet fortælles, at Jesus siger til en disciple eller en anden, ræve har huler, og himlens fugle har reder, men menneskesøn har ikke et sted at hvile sit hoved. Og nu er der forskellige måder, man kan forstå det her begreb menneskesønnen på, men jeg forstår det egentlig som mennesket i al almindelighed. Altså ikke Jesus som en helt enestående figur. Der er jo farvet Martinus. For Martinus var Jesus et menneske,
i en vis forstand som alle andre, blot med den forskel, at han var et fuldt udviklet eller færdigudviklet menneske, hvorimod vi andre stadigvæk står med en del af vores væsen og har det forankret i dyreriget. Så det specielle ved Martinus, det er selvfølgelig, at han opfatter mennesket som et helt nyt naturvæsen på den her udviklingsstige, som går fra, i hans optik, så fra mineraler til planter til dyr og så til menneske. Og Jesus er så et billede for os, ifølge Martinus, på, hvad det fuldkomne menneske er. Og det, der så er, det er, at det kan vi muligvis acceptere eller ej, men uanset hvad, så erkender de fleste af os jo, at vi ikke er der, hvor Jesus er. Vi oplever ikke tingene på samme måde. Vi reagerer heller ikke på samme måde, som Jesus gør i den her fortælling, som er overleveret om ham, og vi jo heller ikke kan være helt sikre på, historisk set, hvor godt holder det så, det vi får beskrevet her. Er det virkelig bare noget, nogen har fundet på, eller har der virkelig været sådan et menneske, der havde de her helt enestående kvaliteter? Men det, jeg synes, der er meget markant ved det her citat, hvis man så opfatter det her begreb menneskesønnen som mennesket i al almindelighed, altså som en specifikation af, hvad vil det egentlig sige at være menneske, jamen så er det en slags negativ definition. Det er i kontrast til det at være dyr, og dyr, altså ræve og himlens fugler, de er så karakteriseret ved, at de har huler, de har ræder, og det kan man også sådan udviklingsbiologisk se på den måde. De har en særlig niche, de har et eller andet særligt speciale, noget som de kan, hvor de ligesom har fundet sig en plads i tilværelsen. Og det, der så er helt specielt for det menneskelige, det er, at det ikke på forhånd har givet sådan en bestemt plads. Altså, der er noget ubestemmeligt ved det menneskelige. Og så mener jeg faktisk, at man muligvis kan tolke det her sted i Bibelen. Og det, der ligger i det, er egentlig også, at mennesker har en frihed til at skabe sin egen tilværelse, som dyrene ikke nødvendigvis har givet. Det her, det fører til en surrealistisk maleri af Magritte, som hedder Menneskesønnen, og det er selvfølgelig en lidt ironisk kommentar også til begrebet menneskesøn. En af dem, som har taget den her tanke op, det er en renaissanceforfatter, som levede der i 1400-tallet, og som da han var 23 år i 1486, så skriver han i en bog, som hedder Om menneskets værdighed, der lader han Gud tale til Adam. Og der siger Gud til Adam, hverken et bestemt sted eller en form, som er din egen, eller nogen opgave, som er særlig for dig, har vi givet dig. Adam, for at du efter din egen beslutning og efter din egen hensigt skal have og eje det sted, den skikkelse og de opgaver, du ønsker. Så der har vi så hos en renaissance-tænker formuleret første gang så eksplicit, kan man sige, selve den her tanke om, at det, der er helt specielt ved det menneskelige, det er, at det ikke på forhånd har en bestemmelse på samme måde, som det gælder for dyrene, for eksempel. Dyrene er bundet ind i en bestemt orden, som er naturens orden, men mennesket hæver sig på en vis måde over den orden, og har ligesom givet det som en gave her fra det guddommelige, at det kan være med til at forme sin egen tilværelse. Det kan være med til at forme sin egen fremtoning i forhold til omgivelserne. Og det her er virkelig en sådan meget moderne synspunkt også, kan man sige, som egentlig først for alvor begynder at slå igennem i vores tid. Hvis vi går bare tilbage til vores oldeforældres eller tiboldeforældres liv, så var det jo i høj grad bestemt af nogle ydre omstændigheder. Altså det var bestemt, om man skulle være professor på universitetet, eller om man skulle være skomager eller fisker i stedet for, fordi det var simpelthen et spørgsmål, hvad ens forældre var. Hvorimod, hvis vi kigger på den helt moderne situation, som vi har i dag, specielt i vores del af verden, så er der opstået noget, som nogle gange, nogen ligefrem opfatter som noget patologisk, de kalder det tvangen til selvrealisering. Altså alle nu skal være noget helt specielt, noget enestående, og de på en eller anden måde selv former en eller anden tilværelse, der udmærker dem i sammenligning med alle mulige andre. Og jeg mener, at den tanke, der så kulminerer og har visse patologiske former lige nu,
altså de er afsporet på nogen måde, kan man sige. Den starter faktisk allerede her i renæssancen, og det ligger det her med, at menneskets væsen er på forhånd ubestemt. Vi kan selv bestemme, eller være med til at bestemme, hvad det skal være. Og det er jo så meget i kontrast til den måde, man i antikken så det på. Det var også noget af det, som Niels Viggo han var inde på, at i antikken, der var der ligesom givet den her særlige orden på forhånd, og alt hvad mennesker lærte sig i antikken, det var egentlig færdigheder. Altså det handlede ikke om, at de skulle lære sig selv. De skulle ikke lære sig selv at kende på den måde, at de selv skulle bestemme deres væsen, men de skulle snarere finde deres plads i naturens orden. Og det kunne så være, at de var født som frie, så kunne de så få lov til at dyrke det, der efterhånden i Romerriget blev til de 7 frie kunstnere, som var sådan noget som aritmetik og geometri for eksempel var noget af det. Det kunne også være noget sprogligt, retorik for eksempel, og logik og grammatik og sådan nogle ting, man kunne få lov til at studere. Men det var færdigheder. Det var egentlig ikke sådan studie- eller forskningsobjekter. Det var færdigheder, men det var en overleveret viden, kan man sige. Man lærte Euklids geometri, eller man lærte Pythagoras talforståelse og så videre. Og det var så frie mænd, der var værdige til den type af færdigheder. Og så var der så slaverne, de kunne lave håndværket, og det blev så betragtet som en lavere beskæftigelse. Og det, der ligger i det her, det er, at naturen har en bestemt orden, som er givet. Det er sådan en teleologisk forståelse af universet, hvor alting eksisterer med et bestemt formål, og alting handler så om, at de forskellige ting finder frem til det særlige forhold, som er, eller formål, som er givet på forhånd. Og det følger også op i middelalderen, som jo var meget domineret af Aristoteles' tankeunivers. Og der har jeg fundet et eksempel her, John Salisbury, som siger i et værk, han har skrevet, der er et orakelsprog af Apollon, som menes at være kommet ned fra himlen. Kend dig selv. Det, der havde moralisten i tankerne, da han skrev, lær i elendige tingenes orden og love at kende. Så er man ligesom sat på plads, kan man sige. Så det, der ligger i, det er jo her, at kend dig selv, det betyder ikke at finde ud af, hvem du er, men det betyder, lær din plads i samfundets eller virkelighedens orden at kende. Det interessante er, at jeg har faktisk lagt mærke til, at hvis man søger på selverkendelse hos Martinus, så er det som regel i den betydning af ordet, Martinus bruger begrebet selverkendelse. Det handler om at erkende sine begrænsninger, for eksempel. Men det er jo ikke det samme, som når vi taler om i sådan en mere moderne sammenhæng, selvrealisering, hvor det at lære sig selv at kende, også det at finde ind til sin kerne, det at finde autenticiteten i sit eget væsen, det at finde nogle længsler og ønsker og begær, man har lyst til at leve ud, osv. Yes, nu har jeg skrevet her ved Kant, den tyske idealisme, og det er vist ikke helt rigtigt, for jeg tror nok, man kan sige, at idealismen, eller den tyske idealisme starter efter Kant, eller at man er ligesom en... Men det er måske sådan, jeg kan se, at Niels Viggo, han kan godt købe den der... Men Kant tager i hvert fald fat på den her moderne tanke om mennesket, der ligesom er sat til at være med til at bestemme sin egen skæbne, som Mirandello havde, eller Dola hed han næst, havde formuleret. Altså det her med, at Gud ikke har skabt mennesket til at opfylde et bestemt formål, men til at mennesket selv kan være med til at fastlægge sit eget formål. Og Kant er berømt af mange grunde, men en af dem er, at han har givet en definition af oplysning, som alle sikkert sociologi- og filosofistuderende lærer udenad, hvor han siger, at oplysning det er menneskets udgang af dets selvforskyldte umyndighed. Og det han mener med det her begreb umyndighed, det er, at det er den manglende evne til at bruge sin forstand, uden at lade sig lede af andre. Så myndighed, det at blive et myndigt væsen, som er altså en del af oplysningsvæsen, det er at få autonomi, det er at blive selvbestemmende, og kunne bruge sin forstand selvstændigt, uden at være underlagt andre. Det er jo ført også noget, Martinus tager fat på, når han beskriver udviklingen, at mennesket kommer fra et stadium i det traditionelle samfund, hvor de har haft en evne til
kritikløst og acceptere alt, hvad autoriteter har lagt frem. For eksempel de store profeter, de religiøse autoriteter. Det vil sige, åndeligt set, så har mennesket levet i et slags diktatur, og udviklingen går så ifølge Martinus frem i retning af, at vi frigør os fra andres autoritet, når det gælder om at fastlægge, hvad der er formålet med vores tilværelse. Det er altså også det, Kant er inde på her. Og det, som Kant også siger, der er meget interessant, det er, at han siger, at den her umyndighed, den er selvforskyldt, hvis den ikke skyldes mangler i forstanden, men hvis den derimod skyldes mangel på mod eller beslutsomhed til at bruge sin egen forstand uden andres ledelse. Og Kant er også berømt for sig at have sagt, at oplysningens valgsprog, det er at have mod til at bruge din egen forstand. Og det er altså den her nye tanke, kan man sige, der presser sig ind i historien, at det at være menneske, det er også at være et autonomt væsen. Det er åndeligt set at være fri og uafhængig af hvad andre, eller som vi siger sådan i en mere nyere sammenhæng, vi siger at have dine egne meningers mod. Det er jo egentlig det, som Kant han taler om her. Og det er jo så også blevet et mål, når vi taler dannelse. Nu er jeg jo selv gymnasielærer, og har studeret en del pædagogisk litteratur, også om dannelsesbegreber osv. Og der, hvis man kigger på sådan nogle læreplaner, der bliver lavet i dag, så ligger der rigtig meget af det her tankegods i det, at elever, unge mennesker, de skal opdrages til at tænke selv, kan man sige. De skal have deres egen mening og mod. Og Kant, han har også formuleret det som et slags pædagogisk paradoks. Hvordan kan man gennem tvang kultivere friheden, er noget, som Kant siger. Vi kan ikke undgå at påvirke andre på forskellige måder. Det vil sige udøve en eller anden form for tvang i et pædagogisk arbejde, for eksempel. Men det, vi egentlig ønsker, det er at kultivere friheden. Altså, vi optræder som autoritet over for nogen, der gerne skal frigøre sig fra os som autoriteter. Så det her, det er noget, der ligesom gensyrer hele det moderne uddannelsessystem og hele den moderne kultur, at det er meningen med vores eksistens, at vi skal være selvstændige. Og det har blandt andet Johann Gottlieb Fichte her, der står 1662. Det er forkert. Der skal stå 1762 der. Han er cirka lige så gammel som Hegel, eller lidt yngre, tror jeg faktisk. Men det er i hvert fald... Ja, han er nok lidt ældre end Hegel. Ja. I forhold til Martinus er Fichte interessant af flere grunde, men først skal jeg lige sige, at altså, han er meget radikal idealist. Kant, han er også berømt, fordi han har formuleret det her begreb om virkeligheden som das Ding an sich, som man ikke kan have nogen umiddelbar opfattelse af. Altså, vi har vores oplevelse af ting, og så er der så das Ding an sich. Og der fik det, han var radikal på den måde, at hvis man ikke kunne sige noget om das Ding an sich, så var det bedst slet ikke at nævne det, altså ting i sig selv. Og han formulerede sådan en meget form for radikal idealisme, hvor det eneste, der egentlig eksisterer, det er jeget, og så jegets oplevelse af livet. Og den oplevelse, den er i en vis forstand strengt subjektiv. Og Bertrand Russell, han har senere kommenterede nogle af Fichtes opfattelser på den måde, at han mente, at han var insane. Altså, det var en form for sindssyg nærmest, den opfattelse, han havde. Men det interessante i forhold til Martinus, det er faktisk, at den opfattelse, som Fichte havde af jeget, er nøjagtigt den samme, som den Martinus havde. Nemlig, at jeget i en vis forstand er sum af alt, hvad der eksisterer. Eller i hvert fald, at alle har det samme jeg, kan man sige. Jeget er altså ikke noget... der skiller os ad, men det er virkelig noget, som vi alle sammen har til fælles. Men han tager den her tråd også med friheden, også i forhold til opdragelse og dannelse. Han siger, at opfordringen til den frie selvvirksomhed er det, man kalder opdragelse. Så han har også haft en vis betydning for dannelsestænkningen, stået på den måde, at det her begreb selvvirksomhed, som ikke rigtig optræder før han introducerer det, det er blevet sådan et meget centralt begreb i dannelses
tænkningen, at vi skal opdrages til selvvirksomhed, det vil igen sige autonomi, altså til at gøre tingene af os selv. Og det er altså noget, der så ligger i forlængelse af Kant. Kant stiller det også op som et moralproblem, altså hvordan kan man få mennesker til at gøre det gode af sig selv, altså uden nogen form for tvang. Så det er altså en tanke hos Kant, som Fichte han fører lidt videre, men på sin vis også radikaliserer. Og så er der så Hegel, og jeg skal ikke sige så meget om Hegel, men der er bare der er sådan et enkelt citat, som jeg fandt, som jeg synes er interessant, fordi det er så, altså hvor man kan sige, at bevægelsen fra Kant til Fichte, den går indad imod subjektet, når vi taler dannelse. Altså det er det her med det opfordring til selvvirksomhed, men det er ligesom, det der skal frigøres i selve, det er sådan en skjult åndelig kraft. Men der går Hegel så lidt i en anden retning. Altså han er egentlig også, han har nogle af de samme idealistiske forestillinger som Fichte. Men det han siger, det er, inden jeg siger det, så skal man lige knytte an til det, du sagde, fordi du forklarer det her med, at Hegel egentlig ser hele historien, hele den fænomenale verden, som åndens virksomhed. Så alt, hvad vi oplever rundt omkring os ifølge Hegel, er et udtryk for ånd. Og derfor så kan man sige, at beskæftigelsen med det åndelige kan egentlig også godt rette sig ud af i forhold til omgivelserne. Det behøves ikke netop bare at begrænse sig til introspektion, hvor man sidder og kigger indad i sit eget indre væsen. Men der er også en åndelig proces forbundet med at involvere sig i verden. Og det er faktisk det, jeg synes, der ligger i det her citat, hvor han siger, at ved at forme og danne tingene, så hæver mennesket sig over den umiddelbare blotte væren. Så ved at blive skabende, ikke bare forbrugende eller konsumerende, som dyrene, der undersøger alting for, kan jeg spise det eller kan jeg parre mig med det, men ved at blive skabende i forhold til de ting, vi omgiver os med, så sker der også noget indre i menneskets væsen, at det hæver sig over det, som Hegel her så kalder den umiddelbare blotte væren. Og det skal jeg nok lade være med at gå for dybt ind i, hvad han lige præcis mener med det, fordi han har skrevet, Hegel har sådan en helt begrebslogik, hvor han udfolder væren og forklarer, hvordan væren er det samme som intet, og så bliver det alligevel ikke i en anden betydning det samme som intet. Sådan noget. Og det forstår jeg simpelthen ikke helt præcist. Jeg ved, der er en masse... Ja? Du vil sige en lille smule. Altså, noget, det er jo blandt andet en polemik imod en bestemt opfattelse af, hvad det spirituelle er. Altså, netop den opfattelse, ja, at det spirituelle er væren. Ja. Det er sådan set det, han går op med. Det spirituelle er engagement og dynamik. Så hvis det spirituelle bare var noget, der var uforandret, som det på en måde er hos Plotin og hos mange af dem, og på en måde spik det måske også, at det bare er der, og det bare gælder om at kigge ind efter. Så vil det være dumt. Men ikke behandle levende spirituelle. Ja, rigtig god pointe, og meget bedre formuleret, end jeg selv var i stand til at gøre det. Men det var faktisk det, jeg finske efter. Altså, det er ligesom det er et nyt anslag, i hvert fald på det her tidspunkt, i forhold til det spirituelle. At det handler om at engagere sig i verden, og det handler om at være skabende i forhold til den omverden, som man er engageret i. Og en anden grund, som Hegel jo også får lagt, som trækker spor frem til i dag, altså nutidens filosofi, det er, at for Hegel der udgangspunktet, det er det intersubjektive. Altså det er det, at vi i udgangspunktet er afhængige af hinanden, kan man sige. Hegel er egentlig i en vis forstand en slags holist, hvis vi skal bruge sådan et moderne udtryk for det, hvor vi, før vi etablerer os som individer, kan man sige, så er vi en del af en større helhed. Og det trækker nogle spor helt frem til i dag, fordi når man i dag taler moralfilosofi, specielt i den tradition, som følger efter Hegel, så handler det faktisk om ligesom at fastholde os på det her udgangspunkt. Altså, at moral handler sådan set om at agere på en måde, som tager højde for det her intersubjektive udgangspunkt. Altså, at vi i udgangspunktet er forbundet til hinanden. Og det vil sige, at moral kommer til at have, det kommer til at handle om at have en balance i de sociale relationer, som tager højde for det udgangspunkt. Det kommer jeg faktisk lidt tilbage til.
Jeg skal lige nævne en, jeg ved ikke, om man kan kalde ham en del. Han bliver nævnt som romantiker, men han er i hvert fald sådan nogenlunde samtidig med de her ting, og det er Schleiermacher. Og det er bare lige sådan en lille parentes, jeg skal lave, som jeg skal bruge til også at tale om Martinus senere. Schleiermacher har et særligt syn på religionen, som er ret specielt, og det er, at religion sådan set er noget, der udspringer af erfaring. Og i særdeleshed, så udspringer det erfaring med det uendelige. Der er et citat her, hvor han siger, religion er det mirakel, at der gives et umiddelbart forhold til uendeligheden. Det vil sige, det evige eller det uendelige, det er også noget, der i sig har en eller anden form for erfaringsdimension, som man kan komme i kontakt med. Og det er også noget, der trækker spor frem til Martinus. Et andet sted taler Schleiermacher om noget, han kalder for sansen på universet. Og han sammenligner det med en æstetisk sans. Altså det at have æstetisk sans, det er sansen for, at man kan lade sig bevæge eller berøre, når man udsættes for kunstværker, kan man sige. Ikke? Man hører et stykke musik, og så kan man blive bevæget af det. Så det er et udtryk for, at man har en anden form for æstetisk sans. Det er altså ikke at kunne citere alle mulige kunstnere. Det er ikke at have lært Shakespeare uden at kunne recitere det. Sådan nogle, men det er ligesom den indre rørelse, indre bevægelse, der opstår i berøring med kunstværket, kan man sige. Og det overfører Schleiermacher så også til vores sans for universet. Vi kan også have en sans for, netop en sans for universet i den forstand, at vi kan lade os bevæge, vi kan lade os berøre, både i vores omgang med andre mennesker og med naturen, og når vi kigger op på stjernehimlen osv., og vi kan sanse eller fornemme det ånd eller det liv, der rører sig i alle de her manifestationer. Og når det peger fremad mod Martinus, så er det fordi, at Martinus netop har den her forestilling, at det, som udviklingen netop nu handler om, altså hele vores dannelsesproces, er faktisk en udvikling af den her, det han kalder den kosmiske sans, som så også bliver til en kosmisk bevidsthed. Det er altså, vi udvikler altså på en måde, hvor vi udvider vores sanseevne eller vores opfattelsesevne, sådan at vi gradvist kommer i kontakt med det levende aspekt, som gennemstrømmer alt i universet. Men det er altså også en tanke, man så finder formuleret på det her tidspunkt. Og det er jo et opgør, kan man sige, med religion som dogmer. Altså det, som Schleiermacher siger, det er, at det primære religionen, det er erfaringen, og dogmer, det er en refleksion, kan man sige, af erfaringen. Og i forhold til vores emne, teori og praksis, så er det jo også der er en kobling her, altså at der er noget levet liv forbundet med religionen, noget praktisk levet liv, som egentlig er religionens inderste væsen eller kerne. Okay. Jeg springer lidt fremad til lidt nyere tid, hvor en af de tænkere, som har fået rigtig meget betydning for uddannelsessystemet, det er en amerikansk filosof, der hedder John Dewey. Og Dewey var faktisk også inspireret af Hegel i meget af hans tænkning, specielt da han var ung. Men han har netop også det her anslag, jeg gav før med Hegel, altså at spiritualitet handler også om at involvere sig i verden. Så taler Dewey her så om netop identitetsdannelsen, eller selve eller kernen i vores væsen, der siger han, the self is not something ready-made, but something in continuous formation through choice of action. Så han har den samme tanke som helt lille, at vi udvikler os selv ved at involvere os. Dewey her er sådan set ophavsmand til det her slogan med learning by doing, som har været en stor del af reformpædagogikken i vores skolesystem. At det er gennem handlinger, det er ved at blive udsat for virkelige problemer, at vi lærer noget og faktisk også udvikler os selv. Og for eksempel i skolevæsenet, alle de steder, hvor man bruger projektbaseret undervisning osv., der er det meget inspireret faktisk fra nogle af de tanker, som Julie han har haft.
Så det er igen den her, altså at det er ved at involvere os i verden, at vi formes og dannes og udvikler os. Ja. Den anden, tænker jeg, som også er utrolig Hegel-inspireret, som er meget aktuelt, og måske har været det i hvert fald de sidste 20 år eller sådan noget, det er Axel Honneth. Og Axel Honneth, han griber tilbage til det her udgangspunkt, Hegel havde med, at vi i udgangspunktet er intersubjektive væsener. Vi eksisterer altså ikke, altså hvis jeg lige skal forklare det lidt mere, så det som Hegel han jo egentlig skrev sig op imod, det var blandt andet Thomas Hobbes, som er blevet berømt for at have formuleret den her naturretstilstand, hvor det er alles kamp mod alle. Og hans teori om det sociale, det var sådan en form for atomisme, hvor alle individer i samfundet eksisterer som selvstændige enheder i udgangspunktet, som så kæmper mod alle andre. Og på, hvad skal man sige, på det grundlag, så kan man så etablere noget sociale relationer. Hobbes, han bliver, så vidt jeg ved, så omtales han også nogle gange som diktaturets ideolog, kan man sige. Fordi han mente, at netop med det udgangspunkt, at vi alle sammen er selvstændige atomer, individuelle atomer, der sådan set farer rundt og kun søger vores eget, så er der brug for en rimelig hård hånd til at holde styr på det hele. Og det er jo så her, Hegel han skriver sig op imod den forståelse af, hvad det sociale egentlig er for en størrelse. Fordi han tager det egentlig som noget, der er givet i udgangspunktet. Vi sociale væsener i en vis forstand, altså logisk set i hvert fald, ikke nødvendigvis i tid, men logisk set er vi sociale væsener, før vi bliver individuelle, hvis man kan sige det på den måde. Og derfor så kommer hele det sociale liv, det kommer meget til at bestå i at finde den form for balance, som ligesom tilgodeser det her udgangspunkt, at vi er intersubjektive, at vi er afhængige af hinanden. Og der er også en frihedsproblematik i det her, hvor Hegel også kritiserer Kants forestilling om friheden. Kant, han har den idé, som Hegel sådan set er enig i, at vi i samme grad, som vi bliver myndige væsener, så har vi også en mulighed for at forholde os frit til vores verden, kan man sige. Men det er sådan en form for refleksiv frihed, som egentlig, altså hvor der er en adskillelse mellem os og verden. Vi kan sådan i en form for tilbagetrukket tilstand, så kan vi overveje forskellige valg. Og specielt så mener Hegel, at Kant han har et problem i forhold til, når han kigger på vores forhold til vores egen natur, vores driftsnatur. Fordi hos Kant optræder sådan en form for dualisme. På den ene side, så er vi som de her myndige fornuftsvæsener, der kan foretage valg. Men på den anden side, så er der en driftsnatur, som har sit eget liv, og som, hvor der er en anden form for nødvendighed. Altså, hvor vi egentlig ikke har nogen form for indflydelse over drifterne. Kun indirekte på den måde, at vi ligesom kan gå ind og... Altså, vi kan ikke vælge drifterne til og fra, hvis jeg har forstået det rigtigt. Men vi kan reflektere over dem, og så kan vi kan ligesom hæmme nogle sider og give næring til nogle andre. Men der mente Hegel, at hvis man kigger på vores driftsnatur, så er der også sider af den, hvor man kan sige, at der er nogle former for drifter, som i en vis forstand er friere end andre. Og noget, som Hegel han kom ind på, det var blandt andet sådan noget som venskab og kærlighed. Altså hvis vi har nogle drifter, hvis vi har nogle tilbøjeligheder, kan man sige, som vi kan kende os selv i, som vi kan identificere os med, så kommer vi ikke i et modsætningsforhold til vores driftsvæsen. Og så ligger der en form for frihed i det. Og det er så egentlig det, som Axel Honneth her, han så har taget og udfoldet i sit forfatterskab, der handler om anerkendelse som en bestemt indstilling, som skal være til stede i de sociale relationer. Og det, som Honneth egentlig i særlig grad har beskæftiget sig med, det er alle de ting, altså det er de ting, der går galt, når anerkendelsen ikke er til stede.
Altså hvis vores anerkendelsesbehov på en eller anden måde krænkes i det sociale rum, så bliver det umuligt for os faktisk at få et fuldkommen selvforhold. Hvis jeg lige kan tage det her citat. Han siger, menneskelige subjekter opnår kun et intakt selvforhold i kraft af at se sig selv bekræftet eller anerkendt på grund af værdien af bestemte egenskaber og rettigheder. Og det er altså egentlig på en måde den samme figur, som vi havde hos Hegel, at det er, at subjektet eksisterer ikke som noget selvstændigt, uafhængigt af det sociale rum, det eksisterer i, men vores selvforhold er i en eller anden grad også bestemt af det engagement, vi har i verden, og den type af relationer, som vi har med vores omverden. Og der bruger han altså begrebet anerkendelse til ligesom at beskrive et afbalanceret forhold imellem forskellige subjekter. Og hans bog, altså hans mest berømte bog, hedder så Kampen om anerkendelse, og det er jo så fordi han ser, at han ser manglen på anerkendelse som en slags drivkraft i samfundets udvikling. Der hvor anerkendelsen ikke, altså anerkendelse er på en måde en slags åndelig ilt, og der hvor anerkendelsen ikke optræder fuldstændigt i relation mellem mennesker, der bliver resultatet så en eller anden form for kamp for anerkendelse. Og det er som en slags naturnødvendighed, kan man sige, der er i udviklingen. Han taler også om det, han kalder moralske konflikters grammatik, tror jeg, han kalder det, eller sociale konflikters moralske grammatik, jeg tror, det er sådan, han siger det. Det er altså en måde at forstå konflikter på i samfundet som et udtryk for en moralsk kamp i virkeligheden omkring anerkendelse. Og han har også en hel struktur omkring det, som jeg kunne måske lige nævne den kort. Jeg skal lige have styr på tiden, så det ikke løber med mig her. Nej, jeg tror, jeg springer over det, sådan set. Men det vigtige i det her, det er sådan set, at det, som Honneth mener, det er, at vores selvforhold er bestemt af den relation, vi har til vores medvæsener. Og vi kan kun få et fuldstændigt udviklet harmonisk selv, sådan set, ved at have et harmonisk forhold til omgivelserne også. Lidt for simpelt selvfølgelig, for ikke at sige meget. Bare lige en figur mere, som jeg synes også er interessant, som optræder sådan i samtidens tænkning. Og det her er ikke noget, jeg ved særlig meget om. Det er, jeg har hørt lidt om Charles Taylor her før, fordi jeg har set, at blandt andet både Honneth citerer ham faktisk nogle steder. Han har skrevet en bog, som hedder Etik og autenticitet, eller noget i den retning. Og en af hans pointer, det er, at hvis vi kigger på det moderne menneske og det moderne menneskes arbejde med identitetsdannelsen, så siger han, at kunstneren bliver på en måde mønstereksemplet på mennesket, subjektet for en original selvdefinition. Og det han faktisk er inde på, det er begrebet autenticitet, som et begreb, der repræsenterer vores evne til at udfolde vores indre natur i omgivelserne. Altså vores evne til at udtrykke os selv. Og det er egentlig der, hvor koblingen er til kunsten. Fordi i sådan en moderne forståelse af æstetik, så handler æstetik i høj grad om autenticitet, om det at kunne udtrykke sig selv og udtrykke sin indre natur. Det gør det for øvrigt også hos Martinus. Martinus han siger, at kunst det er høj intellektualitet, altså en del af vores indre væsen, inkarneret i fast materie. For eksempel i form af en skulptur, eller et stykke musik, eller lignende. Så det er altså noget af vores indre væsen, eller en kontakt med noget i den indre åndelige verden, som kommer til udtryk i den ydre verden. Og kigger man på folk i dag, altså mennesker i al almindelighed, så kan man sige, altså det der så er Charles Taylors pointe, som jeg egentlig gerne vil frem til, det er det her med, at det at være autentisk, det er egentlig blevet et slags moralsk påbud. Det er blevet en form for tvang,
som vi er underlagt, og som nogle gange altså gør, at vi for eksempel opgiver sociale relationer, for at vi kan være tro imod os selv, som er den moderne måde at udtrykke det på. Så hvis vi kigger sådan lidt fra antikken og så frem til i dag, så kan man sige, at yderpunkterne i det er, at i antikken, der havde man en opfattelse af mennesket som, med en skæbne, som fuldstændig var bestemt af de ydre omstændigheder, kan man sige. Det var ligesom noget, der var givet igennem naturens orden, som noget rent ydre, at et menneske havde en bestemt plads i universets harmoni. Og det, som vi så er endt op med, det er modpolen til det. Det er, at vores identitetsdannelse, det er noget, som i de mest ekstreme former bestemmes ud, lidt ligesom Fichte talte om det, og som jeg synes også Charles Taylor er inde på det, i hans analyse i hvert fald, som et sociologisk fænomen, at det at blive sig selv, det handler om at udtrykke sit eget indre verden, eller sin egen indre verden, og det jeg synes, man kan se, der er så mange eksempler, man kan se, altså sådan noget som X-faktor, er et rigtig godt billede af det. Altså, at det er blevet til en form for selvrealisering, kan man sige. At unge mennesker søger at udtrykke sig selv, uanset om de har noget talent for det. Men det handler simpelthen om, det handler ikke om at lære sig teknik, men det handler om en eller anden form for autenticitet, som man så kalder X-faktor, som man søger i individet. Og så er der så... der er hjemmesider for eksempel, hvor man kan lave en profil af sig selv, så hvis man er stor og tyk for eksempel, så kan det være en del af ens profil. Hvis der så er nogen, der skal lave en reklamefilm, hvor man skal bruge en, der er stor og tyk, så kan man finde en, der har de særlige egenskaber der. Så det der egentlig var min pointe med Charles Taylor, det er, at der er blevet den her tvang til selvrealisering, og det er faktisk et udtryk, der kommer fra Honneth. Altså Honneth, han opstiller egentlig betingelserne for, at man på en succesfuld måde kan opnå en eller anden form for selvrealisering. Og det handler så om anerkendelse. Men det, som Honneth også er opmærksom på, det er, at anerkendelsesbegrebet er også blevet til en form for ideologi. Der er faktisk opstået en form for tvang i forhold til selvrealisering. At man skal være noget særligt. At man skal skabe sin egen. Det er ikke nok længere bare at være postbud og gift og have to børn osv. Men alle mennesker er i en eller anden grad underlagt den særlige tvang, at de skal være noget helt specielt. Noget helt enestående. Og det er sådan et vilkår, som nogle af de her sociologer opfatter som noget, en slags patologisk afsporing, der er opstået i samfundet. Og det var egentlig bare det, som jeg skulle... Af en eller anden grund, så gik det galt for mig her. Okay. Det, som var meningen med den her første del her, det var sådan set bare at prøve at skitsere nogle strømme i hele udviklingen, som på mange måder peger frem med Martinus, eller mod Martinus, og hvor nogle af dem også er samtidig med Martinus, fordi når jeg gerne vil have håndet herfrem, så er det fordi, at det her med anerkendelse, det handler også i håndets egen forståelse faktisk om kærlighed mellem mennesker. Det jeg ser, det er faktisk, at der er nogle strømme i hele udviklingen, der går i retning af, at menneskets skæbne er ikke givet på forhånd. Vi skal selv være med til at forme vores egne skæbne. Der er noget åbent, noget ubestemt ved, hvad vil det egentlig sige at være et menneske. Det er den ene ting. Den anden ting, det er det her med, at når vi så skal bestemme vores skæbne, så sker det i et eller andet socialt rum, hvor der er nogle særlige betingelser, der gælder for, at det ikke kører af sporet. Så individualiseringen er egentlig en del af det vil sige at blive menneske. Men individualisering, den forudsætter en eller anden form for social kapacitet,
For eksempel i form af gensidig anerkendelse, i form af, kærlighedsfyldte relationer. Og man kan sige, at de kærlighedsfyldte relationer er egentlig en forudsætning for, at individualiseringen kan lykkes. Og det er egentlig de tråde, som jeg ser, ikke sådan fuldt ud artikuleret, men jeg ser nogle overvejelser, der går i den retning i nogle af de her moderne tænkere. Man kunne også have nævnt Habermas, det har jeg ikke gjort, men hos nogle af de her moderne tænkere, som blandt andet er inspireret af Hegel og den tyske idealisme. Ja. Og nu har jeg egentlig forestillet mig, at jeg skulle have haft længere tid til det her, så det bliver lidt hurtigt, men I kender jo de fleste af jer Martinus ganske godt. Når Martinus taler om dannelse, så er det hjertets dannelse. Og han siger et sted her, at den virkelige kristendom, og han mener altså kristendom i samme betydning som Schleiermacher, altså religion som noget, der bunder i en eller anden erfaring, eller et eller andet oplevelse af, hvad der er kernen i vores eksistens. Den virkelige kristendom og hjertets dannelse er et og det samme. Det er Kristusbevidstheden, der som en indre kraft udvikles i det enkelte menneske. Og den her Kristusbevidsthed, det er altså så også en kærlighedsbevidsthed. Altså det er en bevidsthed, som i virkeligheden indebærer en evne til at elske alt i universet. Og Martinus kalder også den evne for alkærligheden. Og det han siger, det er, at den alkærlighed, den udvikles igennem historien som en del af vores driftnatur, men det er også en intellektuel præstation. Det kræver også en analyse at komme til at elske universet, som det er. Og i forhold til det her med teori og praksis, så siger Martinus, billedligt set kan den her guddommelige væremåde, altså Kristusbevidstheden, kun tilegnes ved 80% selvoplevelse og 20% teoretisk undervisning. Og det er selvfølgelig billedligt talt, men det der ligger i det, det er, at det er selvoplevelsen, og hos Martinus er det jo så specielt lidelseserfaringerne, som lægger grunden til udviklingen af det menneskelige i det menneskelige væsen. Og det her, det er så et billede på det fuldkomne menneske. Det er også et billede på, hvordan det her, det symboliserer ligesom en mørk skæbne. Og det her, det er så et billede på, hvordan det fuldkomne menneske møder en mørk skæbne. Ifølge Martinus, så møder det fuldkomne menneske en mørk skæbne med en forståelse af tingene. Og også et udtryk for, at den her mørke skæbne spiller en rolle i tilværelsen. Og for at det ligesom kan lade sig gøre, kan man sige, altså for at vi kan komme frem til det trin, så er det så Martinus opfattelse, at de her 80% selvoplevelse, der skal gøre os alle sammen til fuldt udviklede Kristusvæsener, det kan kun ske, hvis vi har mere end et liv at gøre godt med. Der er ikke, et liv har ikke tilstrækkeligt med erfaringer til, at man kan udvikle sig som et Kristusvæsen. Og der forklarer Martinus, der har Martinus jo så hele hans udviklingstanke omkring samfundets udvikling, at det går sådan set fra den her gyldne tidsalder, hvor vi engang har levet på et slags børnehavestadium, hvor vi ikke var myndige væsener, men vi var netop umyndige, som Kant taler om det. Og dengang i fortiden, der levede vi i en harmoni, som også var en slags teleologisk orden, hvor alting, vores plads i samfundet, var bestemt på forhånd. Men der har vi så udviklet os væk fra den her gyldne tidsalder og ind i mørket, og det har en funktion. Der siger han et sted, ligesom aspiranten måtte finde igennem pyramidens mørke gange, før han nåede op i kongeværdighed, således må mennesket i dag passere mørkets kulmination for at blive et Kristusvæsen. Så han taler om hele den her proces, vi har været i, væk fra den gyldne tidsalder, ned i disharmoni og uorden, som en slags pyramideindvielse. Men altså for hele menneskeheden, og også for det enkelte menneske, forstået på den måde, at det enkelte menneske inkarnerer liv efter liv, og gradvist tilegner sig den her guddommelige væremåde, som han kalder for Kristusbevidstheden, gennem erfaring og gennem refleksion. Og det var for en ting, jeg glemte at sige om John Dewey, når han snakker om learning by doing.
Vi lærer ikke noget bare ved at gøre noget, men vi lærer noget ved at reflektere over, hvad det er, vi gør. Og det er egentlig den samme balancegang, Martinus har mellem teori og praksis. Teori opfylder en rolle der, hvor det er en refleksion over vores praksis, over de erfaringer, vi har. Og det er så enheden af lidelseserfaringer og refleksion over de her lidelseserfaringer, refleksion over årsag og virkning, som efterhånden påvirker vores væsen. Og hvordan kan de gøre det? Jo, det kan de ifølge Martinus, fordi der er en sammenhæng mellem vores seksualitet eller vores driftsnatur og så vores erkendelsesevne. Og det er jo en længere analyse, som jeg slet ikke kan nå at skitsere her, men grundlæggende set så mener Martinus jo, at vi er ved at udvikle os, sådan som Jens Christian også var inde på det, væk fra at være det, han kalder formeringsvæsener, som enten er maskuline eller feminine, til at blive det, han kalder skabevæsener eller kreative væsener, som faktisk både er maskuline og feminine. Og vi, altså det, hvor udviklingen ifølge Martinus jo egentlig går i en androgyn retning. Men på den specielle måde, at for mænd, så er det så er deres feminine side, der repræsenterer hele deres intellektualitet. Altså det vil sige, den maskuline side, den er stadig væk forankret, kan man sige, i selvopholdelsen og hele formeringsdriften. Men den intellektuelle side, det er så en voksende driftsnatur, som egentlig er det, der får næring, dels igennem lidelsen, dels igennem kampen for selvopholdelse, hvor vi udvikler vores intelligens. Og derfor efterhånden, som den her side af vores væsen, kan man sige, får næring, så bliver det en livsbetingelse for os at komme til erkendelse af vores eget væsen. Og der er det jo så, at han har beskrevet, hvordan det her væsen kan beskrives. I princippet kan alle levende væsener beskrives som sådan et treenigt princip. Jeget her, som er universelt, ligesom hos Fichte, med en skaber oplevelsesevne, som blandt andet betinger, at det her jeg så eksisterer som en uendelig mangfoldighed af individuelle væsener. Og så seks grundlæggende bevidsthedsfunktioner, instinkt, tyngde, følelse, intelligens, intuition og hukommelse, som har sådan et cyklisk kredsløb, der egentlig bliver bestemmende for, om de optræder som dyr eller mennesker osv. Og det, der jo helt, det, der sådan set skal næres for, at vi bliver humane væsener, det er følelsen igennem lidelsen, og det er intelligensen igennem vores kamp for selvopholdelse. Og hvor de er tilstrækkeligt udviklet, og de er i balance med hinanden, der har vi en helt særlig betingelse for at komme til at erkende vores egen indre natur, og også for altså i en forståelse af universet, så at udfolde hele kærlighedssiden, eller hele Kristus-siden af vores natur. Jeg skulle også lige sige om den her Kristus-bevidsthed, som han taler om, at Martinus har et særligt, altså han mener egentlig, at det er en åndelig kraft, som opbygges i vores indre over et langt udviklingsforløb. Det er altså ikke en mystisk kraft, der kommer til os udefra, men det er en kraft, der opbygges igennem vores engagement i verden, hvor vores erfaringer giver anledning til nogle bestemte idealforestillinger. Så det er egentlig de her idealforestillinger, som udvikler sig. Og man kan egentlig spore udviklingen af de her idealforestillinger i de forskellige religioner, således som de eksisterer på forskellige tidspunkter. Så der er nogle mere, i vores dage vil vi måske sige, primitive religioner, hvor de her idealforestillinger også beskriver en eller anden krigerisk karakter, altså hvor det ideelle er sådan set at slå ihjel, ligesom vikingerne, der havde deres paradis, som man kun fik adgang til ved at dø på slagmarken. Men så kan man så i de forskellige religioner se, hvordan idealforestillingerne udvikler sig. Og der har man så nogle skikkelser som Kristus og Buddha, der jo så repræsenterer nogle af de ypperste idealer, som vi virkelig er i stand til at forestille os som mennesker. Og det Martinus så siger, det er, at Kristusbevidstheden, det er altså den her indre kraft, der gradvist opbygges, indtil den på et tidspunkt, så når den grad,
af modenhed, at den ligesom kan udfolde sig igennem vores væsen. Og så bliver vi ifølge Martinus sande livskunstnere. Og han siger et sted, at mens livet fra junglen og frem til vores tid hovedsageligt har været et liv i kamp imod alt og alle, altså naturretstilstanden, så vil fremtidens mennesker udelukkende koncentrere sig om at blive genier i kunsten at leve og kunsten at tænke. Og når han kan sige det på den måde, så er det ikke fordi, det er noget, der er bestemt af ydre påvirkninger. Altså, det er ikke noget, vi er nødt til at gøre, fordi vi er bevidstløse robotter. Men det er noget, vi er nødt til at, eller nødvendigvis vil komme hen til, fordi vores indre driftsnatur, vores seksualitet, vores interesser, vores glæder i tilværelsen, påvirkes af de erfaringer, vi har med omgivelserne. Ja. Det første billede, jeg havde, som jeg også slutter med, det er et billede af den der islandske skulptør, Einar Jönsson. Og ved du, hvad det hedder, tror vi? Eller? Det hedder gnister, okay. Hvis man kigger godt efter, så kan man se gnisterne, det er små menneskeskikkelser, som falder ned. Og Martinus mente, at det var et billede på reinkarnationsprocessen. Han har mødt Einar Jönsson her og også talt med ham. Og det, som man i hvert fald ud fra Martinus så ser, at det udtrykker, det er egentlig, hvordan i det her flerlivsperspektiv, at der igennem naturens og omgivelsernes og de sociale relationers, hvad skal man sige, bearbejdelse og tilslitning af vores væsen, så udvikler der sig efterhånden det her menneskevæsen, som netop ikke er bestemt til at være noget bestemt, altså, men som er bestemt til at være frit til sådan set at skabe sin egen tilværelse. Men inden for de rammer, som ligesom er sat af kærligheden til alt, hvad der eksisterer. Så ifølge Martinus, det fuldkomne menneske, det har den begrænsning i sit væsen. Det kan man så diskutere, om det er en form for ufrihed. Men det har den begrænsning i sit væsen, at det ikke er i stand til at gøre noget. Det nænder simpelthen ikke at gøre noget, som kan være ubehageligt for andre. Og det der er sådan, altså, som jeg så lige bare til sidst vil strege under i forhold til Martinus, det er også en intellektuel proces, men det er fortrinsvis en erfaringsproces at komme frem til det trin. Og så tror jeg, altså jeg bliver sgu nødt til at undskylde lidt her, fordi der var lidt, der gik glip i sammenhæng i mit foredrag. Det kan jeg mærke, at jeg har lidt dårligt med nu, men I tilgiver mig jo nok alt sammen, som de kærlige kristusvæsener, I er. Tusind tak.